Der er masser af aktivitet i stallen hos Anders F. Jensen. Anders, du skal igen ud med den her herlige Apapman i Derby-revancen. Får I revancen, tror du? Det håber jeg da. Hvordan var sådan et par dage efter dit indtryk af hans præstation i Derby? Jamen altså, som sådan kan man sige, jeg var da lidt skuffet lige efter løbet, men også som jeg frygtede lidt, så tror jeg også, at distancen var for lang, ikke? Men nu er det jo tilfældigvis den distance, Derby har, så må vi jo tage det derfra. Men du fik ellers gjort alt rigtigt i Derby, jo? Jamen, vi kom til at sidde, hvor vi skulle sidde med 1 kilometer hjem i hvert fald, og komme også i angreb, men det er jo klart, når de kører så langsomt undervejs, så er det svært at tage meter ind, og det blev for svært. Hvornår kunne du godt fornemme, at det blev måske ikke helt den top 3-placering, du måske havde håbet på? Jamen, det kunne jeg vel det på Væres langside, der trak ham ud, og ikke rigtigt han kom med det jeg bedte om. Og hvordan har det så efterfølgende været med ham? Jamen, han har gået og hygget sig lidt her den første uges tid, og gået et enkelt arbejde i starten af den uge her, ikke? Og det han virker tilpas i hvert fald. Er han lige så god som op til Derby, eller bedre eller dårligere? Jamen, jeg ved ikke, om han er bedre eller dårligere. Altså, jeg synes, at han virker som han skal være i hvert fald, og distancen er mere til hans fordel. Nu har han så startspor i første række. Det var du lidt nervøs om i forbindelse med, hvis I skulle have taget det i Derby. Hvad er det, der gør dig sådan lidt nervøs? Nej, men jeg ved ikke, om det gør mig nervøs, men jeg vidste, der blev køring om det fra start i Derby. Det gør der måske også her, men jeg vil bare lade dem køre, der vil køre, så kunne jeg komme stille og roligt ind i løbet. Og jeg kan fornemme på dig, at der er selvfølgelig en hest af Apapman, som altid skal regnes med en vinderchance, nærmest uanset hvilken konkurrence han løber i. Jamen, det er jo klart, at han har vundet mange løb, og jo, han har da noget chance, men det er jo stenhård konkurrence, ingen tvivl om det.